Velkommen til en ny ting, vi skal til at begynde på her på kanalen. Det er simpelthen noget, jeg har besluttet. Kraftemme. I Gexo Streaming firmaet, der har vi simpelthen besluttet, at nu skal vi til at lave uvlogs, fordi det giver lidt mere content, og så er der også faste uploads. Lidt ligesom daily vlogging, bare på en ugentlig basis. Og det er den første af dem. Det bliver pisse fedt. Vi står lige pt. På Reersø. Det er i dag, hvad fanden er det i dag? Det er lørdag. Simpelthen. Lørdag den 2. marts, tror jeg. Og det vi skal lave i dag, det er simpelthen, at vi skal for det første skal vi installere en vaskemaskine, fordi vaskemaskinen har brækket sig. Vi har også fået sat nogle nye brædder på rundt omkring på huset, hvilket er mega lækkert. Og så har vi også noget, vi skal lave ned i værkstedet, og det tænker jeg, vi vender tilbage til lige lidt. Nu skal jeg lige have noget af det her sukkerfri lort, og så kører vi sagen nemlig ud af nu. Skål nu. Den nye opvasker kommer med en vandfatning, der er en anelse bredere end den, der sad på før. Det vil sige, at det her det er 2,5 tomme, eller det er en tomme. Tror jeg, og det deroppe, det er en halvtomme, i hvert fald, whatever. Udtaget heroppe, det er 2 cm. Den her er 2,5. Jeg kan sgu ikke huske, hvad det er i tomme, om det er 1/13 eller 1/4 tomme, eller hvad fanden det er. Men de passer ikke sammen, og det skal vi have gjort, så de kan. Nej, Morten, vi har gået i skraldspanden, vel da også? Nå, der er stupid eye, dog. Ej, du er stupid, dog. Ja. Først skal jeg i hvert fald lige have afløbet på her. Du skal nok have vand lidt mindre spændende. Jeg vil gerne lige understrege, det er altså ikke mit værktøj, det er Majas. Det er derfor, det er lyserødt. Bare lige så ikke tænker, what the fuck is happening. Sådan der, så skal vi lige bare have det vand hernede. Og der har jeg købt et reservedel. Jeg har købt sådan en her, som så må være en 3/4 tomme fitting, der gerne skulle passe på den her. Hvilket den gør. Og så skal vi så have en reducer på, som går fra 3/4 tomme til en halv tomme. Så alt det her lort, det skal vi have filtret ind og sat sammen. Det er fedt. Det er noget af det sjoveste. Det er sjovt. Det er skide sjovt. Jeg elsker det. Jeg elsker det kraftigt. Det er jo. Det er egentlig bare om at få fyldt alle de her. Sådan der. Så skal vi bare lige have gjort det samme igen. Kan I se det der, ikke? Og så skulle jeg så gerne kunne åbne her, uden at jeg bliver våd i hovedet, ikke? Det er pisse utæt. Det er fedt. Åh nej. Helvede. Fuck, eat your face, jeg var stærk. Så er den der kraftig i mig, altså. Åh, for bare, for så. Så er den fandme installeret, altså, og så er det eneste, der mangler, nu er det egentlig bare lige at lade den køre for at tjekke, om der ikke fisser vand på nede, om der ikke fisser vand herinde, og det gør der allerede lidt dæk, hvis det. Jeg har tabt mig rigtig meget, faktisk. Det er ikke engang, fordi jeg skal stå og skyde med maven frem. Jeg har tabt mig 4-5 kilo efterhånden. Vi har fået installeret vaskemaskinen, og nu står vi lige og nyder solen, der er kommet kraften med kommet. Åh, det er forår for helvede. Og ja, jeg vaper, og det har jeg gjort længe, og det var efter mormor, hun krassede det. Så ja, Patricia har begyndt at vape, fordi hun ikke ville ryge cigaretter mere, og så begyndte jeg at smage lidt på den, og så røg jeg i begge ben. Så hvis I ikke har tænkt jer at ryge, så lad være. Jeg gider ikke at sige, at folk skal lade være. Det er jo op til en selv, om man ikke gider det, altså. Der er ikke noget med at droppe moralsken og stå og vape, og så sige, I skal ikke vape. Kraften med gør lige vape, passer jeg altså. Jeg gør det, hvad fanden I vil, ikke også? Men nu er jeg den skide opvasker installeret, og den er ikke utæt, og den sidder ikke løst. Vi har også fået skiftet nogle af de brædder, der er heroppe. Det er faktisk noget af det eneste, der har været i stykker på huset. Og jeg ved godt, altså apropos huset, så er det jo ikke blevet solgt. Det er jo selvfølgelig en kæmpe nederen. Men det er simpelthen ikke, fordi der er noget galt med huset. Altså huset fejler ingenting. Der er ikke noget asbest. Der er ikke nogen hul i tagene. Der er ikke nogen, altså, der er ikke nogen væg, der skal males. Der er ikke noget sokkel, der er flækket. Der er varmepumper og solpaneler. Helt lortet. Jeg ved ikke, hvorfor det bliver solgt. Jeg har ingen idé. Jeg tror simpelthen, det er placeringen. Det er, fordi det ligger herude. I den naturskøn, fredelige Reersø. Der er lokalbryggeri. Der er en kiosk. Hvad kan man mere bede om? Altså, der er også en restaurant, ja. Lige præcis. Og der er fred og ro, og der er fibernet. Altså køb nu det fucking hus, ellers så sætter det 1 million kroner op. Tæt på Novo Nordisk. Ja, det er tæt på Novo Nordisk, mand. Dem, der arbejder der. En kraft dem, altså. Jeg tror, det er, fordi det er for billigt. Åh, yes. Så er vi sataneme tilbage i værkstedet. Du, det kan jeg godt fortælle jer, hvorfor. Hvorfor, Gex? Hvorfor er du tilbage i værkstedet? Det skal jeg kraft dem fortælle jer, altså. Nu var det ikke særlig længe før, at motorcykelsæson 3 det starter, og det bliver sweet, og jeg har gået, og jeg har ventet, og jeg ved godt, jeg har sagt, at jeg starter, jeg ikke starter en skid. Nu er vi i gang. Cyklen er bestilt. Kawasaki-importøren skal lige have på skiferie, og så er vi klar til at køre ned og hente den i Jylland, hvilket bliver mega fedt.
Motorstyle.dk er også på som sponsor, hvilket er mega, det er mega nice. Altså, de har alt inden for reservedele, universal ekstraudstyr til motorcykler i bunkevis. Og så sidder jeg og tænker, hvad fanden er der skal forberedes, så det skal jeg fortælle jer. Altså, derfor er jeg her jo. Altså, jeg skal i dag sætte noget præsending op. Fordi at når vi skal til at lave motorcykel herinde, så kan det godt komme til at støve rigtig meget. Og det sidste, jeg ønsker, det er, at hele mit lager af GXU Streaming herinde bliver fyldt med støv. Så derfor så skal vi have sat et stort præsending op herover. Simpelthen hele vejen på tværs af her. Fordi så når jeg skal støve herude, så kan jeg lige trække for, og så kommer der ikke noget støv herind. Og det samme skal vi have gjort nede ved porten, sådan så at jeg kan åbne porten, uden at der kommer vind ind. Hvilket kunne være lidt fedt, så man kan få en lille smule ventilation, uden at, du ved, at der bare står piv åbent det hele. Ikke? Så det er det, vi skal. Og jeg har været nede at købe nogle præsendinger, altså. Det er ikke så vildt. De er røvbillige til gengæld. De koster ikke en skid, så det går sikkert et stykke med det samme. Men to stykker præsending, de er 5 meter gange 3 meter. Bum! Jeg har også købt lidt reservedel. Ikke til hovedet, desværre. Det er noget kroge, noget tørresnor og noget sådan nogle til at stramme med. Sådan, så man kan hænge det op, og så kan man prøve at stramme det. Ikke så det ser stramt. Det skal være stramt. Det er stramt. Jeg kan godt stramt. Jeg kan godt det. Ja! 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 800 grader, siger den. Ja, det kan jeg godt mærke det. Så er de også smeltet på. Det var dejligt. Det er altid rigtig godt at have styr på sine ting og have organiseret dem korrekt. Det er så rart. Nu har jeg noget, der hedder skruer afpluk til helvede, og så har jeg noget andet, der hedder noget andet. Det er skidt. Så kan der. Altså den burde sidde fast, den der. Den går direkte ind i den armerede bjælk. Så mangler vi sådan set bare sat en lige der omkring, og der skal jeg lige flytte mit der hænger her, så ikke det bliver fyldt med bruger snavs, så den her den burde være noget blødere, den stolpe der, så det er ikke en bærende bjælke eller. Så skal den bare spændes. Okay, så langt så godt. Nu sidder der en krog derovre, eller et øje derovre, og så skal vi egentlig bare sætte selve præsendingen op. Og der har vi jo den her tørsnor her, som jeg snakkede om før, som ligesom skal agere hold op. Den kan tage sådan noget 20 kilo eller andet, tror jeg, eller 10 kilo. Du vil jo gerne. Svært! Buk! Så er der kraftedet ved koldioxid, mand. Ja, tak. Og se, det er jo derfor, vi har den der spænder. Det er nu, hvor der er vægt på præsendingen, så det er ret svært for mig at gøre den. Du ved, jeg kan ikke gøre den helt lige, fordi der er ikke kræfter til. Og så burde jeg jo kunne trække for nu. Ja. Så bliver den sgu nok ikke meget mere stram end det der. Det er sgu da fedt nok. Og så når man ikke længere skal bruge afdækning, så kan man lige... Inden vi lige fortsætter, vi skal have sat en mere op dernede. Og kæft, den varmer den der. Jeg er allerede blevet kvalt. Hernede ved porten skal vi også have sat en op, og det skal vi simpelthen have gjort. Fordi når vi skal til at male, spraymale, støve og sådan noget, så vil jeg godt kunne åbne porten, nu der kommer en vind ind. Det er ikke helt gennemtænkt det her. Fordi hvis jeg hænger den op sådan der, så dækker den for lyset, der er her. Det er dumt, hvis jeg skal stå og arbejde her jo. Så jeg er nødt til at hænge den under lampen, og så skal jeg lave nye huller og hele lortet. Ah, pis. Så burde jeg så kunne hive den derover. Ej, for helvede. Det er rigtig led. Ej, satan. Nå, min skat. Look. Very pretty. Very practical. Er det ikke smart? Det er smart. Det er smart. Hvis så kommer der ikke alle mulige støv, når jeg går og arbejder. Det er jo fedt. Og jeg har tabt mig helt vildt, så jeg burde egentlig også kunne passe min Kawasaki-jagt. Det er lidt spændende. Ja. Altså, jeg vil gerne admit, det kunne nok godt være nummer større her, men jeg tænker, at vi arbejder videre på det, og man kan være med, så jeg tror, at det tror jeg på, at du er ikke. Okay. Ej, okay. Ej, kom så. Men knyt. Ej, det har jeg ikke lyst til. Jeg kommer til at få stuen. Og så bare ikke stå mig i røven, fordi jeg har slet ikke noget at kom, altså. Jeg vender mig nu. Og så ikke nå, den er lækker nok. Jeg skal nok lige tabe mig lidt mere. Men nu har vi den i hvert fald her, så kan den hænge hernede. Fordi der, hvor den hængte før, der var ikke så god luft. Der hang ind i et lukket skab, ikke? Og det er ikke så sundt for sådan noget tøj her. Det bliver sådan lidt. Det bliver lidt træt i det, ikke? Så nu hænger vi den op her, hvor den kan... Trække vejret. Trække vejret, ikke? Ah,
Hvad laver du? Ja, det gør du altid meget. Du siger, jeg hjælper bare, og så står du og rager mig på røven, altså. Hvad får du tæt, altså? Det er sådan noget, når jeg står og vasker op, så kommer han hen, og så begynder han bare, han laver bare sådan en støjdergreb på mig. Sådan helt henne. Og så, det er spejlevaskgreb, det. Det er to fingre, og så, ja. Sådan der. Man tager ikke rigtig fat i røven, man tager sådan fat imellem. Kommer gående sådan her. Og så har man lige en balle i hver finger, og så... Jeg hjælper dig bare. Og så kan jeg undgå, at så løfter hende også på trappen, når hun går foran mig. Det er sjovt at være lille, okay? Sorry, det kan ikke gøre for det. I'm not very tall. Nå, hvis I skal bruge job i øvrigt, så... ind på Gexo Streaming også, ind og bestil noget lækkert. Vi laver både... vi laver lyd, vi laver højtaler, vi laver musik, det kan vi også godt. Altså, og så har vi også hele video-streaming-delen, ikke? Der står blandt andet her ordet. Kan du lige få holdet røv på mig? Det er ikke arbejde. Det har vi lidt af det, ikke? Og det skal selvfølgelig også lige pakkes. Det er i gang med at teste. Og når testen er færdig, skal pakkes på base. Det er pisse fint. Fint. Du er med at slappe af ud, eller? Ja. Lækkert. Tak fordi I havde set den første uge-vlog. Det var meget kort i forhold til, hvad jeg plejer at lave. Det er simpelthen fordi, at jeg skal lige i gang. Og jeg ved godt, at det er puha YouTube lige i øjeblikket hårdt. Det er en hård business. Det går ikke skide godt. Vi regner med at komme stærkt tilbage med motorcykelsæsonen, og så tager vi det derfra det hele, ikke? Men det var i hvert fald en omgang, du ved, ikke? Så det er fedt. Du ved, opvaskemaskine montering. Fucking hader det altså. Så det var fedt. Jeg tænker udenbart, at det ville være en slip, skulle det være. Det gider jeg sgu ikke lige rode med nu. Det kommer ikke til at ske. Prop af, siger jeg bare. Og til jer siger jeg bare, husk at skrive noget under. Skriv noget for helvede. Bare skriv et eller andet. Altså, det betyder skide meget for mig. Det gør jeg. Jeg elsker at læse kommentarer og sådan noget. Så det er fedt. Vil du sige noget? Hvad er det, du siger? Hvad er det, der? Hvad skal der? Okay, hvad er det, folk skal forsikre deres kat? Det er rigtigt, ja. Så er det sådan.